Et fly. 3 kroner, køb nu. Jamen, det gør jeg da. Felix var langt slået over denne besked, han fik. Men han ville gerne have flyet, så han måtte afsted. Ja, jeg må skynde mig, ellers så når jeg det ikke. Er det dig, der køber flyet? Ja, det er jeg. Ja, penge først. Ja, det er nok. Nej, det er det. Det er det. Har du ikke andet på dig? Jo, jeg har et kreditkort med min kode. Den er Felix 123. Ja, det er fint, det er fint. Det tager jeg. Herude skal du sige, der står flyet. Ja. Ja, der er alle de designerstole, kan du se. Nej, det kan jeg se det rigtig godt. På ingen måde falske. På ingen måde falske. Jamen, det er jo lige der jo. Ja, men mange tak. Ja, det var sgu så lidt, du. Vi ses, du. Ja. Hej. Det var hyggeligt at lave handel med dig. Du må hygge dig med dit rigtige fly der. Vi ses. Han er væk? What? Og et falsk fly? Nå, jeg flyver i. Det er falsk! Jeg må advare verdenen om falske varer som denne! Hej og velkommen til denne video, hvor I lærer om falske varer på nettet og i det globale samfund. Hej, jeg er Felix Unger, og det er Tibet. Du skal altid bede om en bong. Ja, her kan du så se alle mine designerstole. De er altså på ingen måde falske. Det kan du synes ikke på ingen måde falske. Det ser også rigtig fint ud. Jeg må bede om bongen til flyet. Bong? Altså til flyet, der du gerne vil købe? Ja. Hvorfor vil du sige? Jeg har ikke nogen bong. Jamen så vil jeg heller ikke have det fly. Lugter det her lim, plastik eller kemikalier, så køb det ikke. Nej! Betal altid med kort, så oplysningerne bliver gemt. Jeg tager så ikke imod kort. Nej! Er der ujævnheder i varen, så køb den ikke. Nej! Er der slørede billeder eller stavefejl på indpakningen, så køb den ikke. Nej! Er prisen mistænkeligt lav, så køb den ikke. 1 kroner. Nej! Er købstedet mistænkeligt, så gå ikke hen og køb. Du skal bare komme ud i min kælder. Mangler der oplysninger på hjemmesiden? Er der falske oplysninger på hjemmesiden? Eller er websiden mærkelig, så køb ikke. Nej!